Min vandskimarker, han siger, at vi ikke rigtig tror på det her med nominering og koldt vand. Der er i hvert fald ikke noget, der hedder koldt vand hernede i Vallensbæk. Så jeg laver lige noget nyt. Vi tager dragt på, og så får du en tur på slalomski med lillebror med kort line. Det er lang tid siden. Og så forventer jeg, at du inden for 14 dage også hopper i vandet og giver mig en tur enten på slalomskien eller på wakeboardet. Så spænd vesten, så tager vi en tur. Ja. Det var turen for nu. Jeg håber, du nød den, og jeg håber, det gav dig lidt inspiration til at komme ud på skien eller boardet selv. Du har 14 dage, som sagt, og jeg glæder mig til at se, hvad du kan finde på. Og hvis du ikke klarer den, så skylder du ikke nogen øl, men så skal jeg låne William en weekend, og så skal vi rundt om søerne i Indre København. God tur!